Ej, nu smider du næsten til æggelågen. Det var godt, far. Ja, du er dygtig, men hvor blev slangen af? Og den havner derhen. Jeg Og så kan du ikke kalde op, så ryger den bare. Andre gange kommer man helt hen med den. Ja. Han skal blive bedre til at aflevere. Han er virkelig dårlig til det. Ja. Men fodboldtræner vil gå helt amok på ham. Med de afleveringer der. Den kom ikke. Jo, der ligger der. Jeg ved godt. Hvor er den henne? Hvor er slangen? Hvor er slangen? Så kan han klage sig ned. Hvor er slangen? Hvor er slangen henne? Hvor er den henne? Den ligger helt derhen. Det er flot. Kom her. Den ligger helt derhen på en dårlig lån. Sjomse. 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 Så det her. Han driblede den næsten over til dig. Det var altså en fjumse, du er. Because you don't feel burned out by the human misery and despair perpetrated by the criminal vermin that infest every porous, decaying city, forcing the guns to take wine and cheap and whiskey, the dull pain that shatters your heart, rips at your soul, keeps your days away. Over i hjørnet. What's later I see? Nej, ikke oppe. Ikke oppe. Give me candy. Nej, Skar. Nej, Skar. Den må ikke komme op. Jeg har nogle gange kastet ting op. Ja. Han laver jo ikke noget her. Hvad laver du? Nej, mine fingre. Den her, den er så sjov.